Mal, God is peace, mal. Okay. Okay. Speciel forward. Det er forward for det her år, du synes. Det skal Kim have nu af. Der er også så kom i dag. Tag ind. Vi skal selv tage ind. Ja, Kim, det skal du. Kom nu. Kim skal smage. Ja, det glæder jeg mig til at smage. Kim, han elsker fisk. Det kom nu. Jeg vil gerne smage. Og det er måske bare en joke. Det er slet ikke forhånd. Du må bare smage. Jeg synes altså, at Kim han skulle smage, det sagde jeg også, fordi jeg tror, at han har så mange år, at han ikke får fisk. Er det bare for sjovt, Sally? Det er tørfisk. Jeg synes, at han er ikke sådan. De dufter lidt som de der... Er der ben i, sagde jeg? Ja. Er det er sådan irriterende, når man skal sidde sådan og kratte det ud og sådan noget. Ja. Hvor er det? Jeg synes faktisk ikke, det er en, slem mand. Det dufter lidt af det der foder, jeg havde taget kvarfisk. Synes du ikke, det er rigtig slemt? Det er mors livret, Alexander. Der er ikke nogen, der vil spise. Nej. Jeg må hellere bevare appetiten til det, vi skal have. Alligevel.